Hallo, Nina? Er du der? Okay, jeg aktiverer den nu. Okay, du har 8 minutter nu. Mødelokalet ligger på din højre hånd. Er du der? Nina? Hvad laver du? Før vi fik dig, der var meget mor kun artister. Men da vi fik dig, der lagde vi også alt det bag os. Og så fandt vi det her sted. Og det var præcis det, som vi ville. Nej, det var det ikke. Det var det, vi havde råd til. Hvad foregår det, Jacqueline? Jeg vil gerne have jer med igen. Der er 1 million euro i det. Det er et job, og det er mange penge. Severin Morel, stifter af Invofarma. Og det her, det er hans søn, Mads Morel. Og han er vores mål. Hvem er det? Det er Kaja. Det er 15 millioner, og så har du taget din 8-årige dreng med. Ja, men han har fået besked på at blive bilen. Det er sådan, jeg arbejder. Måske skulle du også prøve det. Kom lidt ud af din komfortzone. Jeg hedder komfortzone. Det er at betale de penge, og så holder du din kæft. Han har givet mig pengene, inden vi har taget dem fra ham. Ja, altså, hallo. For helvede! Jeg går hjem. Til hvad? Til friheden? Min mor og far er ikke kommet endnu. Er de forsinket? Nej, jeg tror bare, det er fordi vores bil er sprunget i luften.